Hej, det er Comgena, og velkommen tilbage til endnu mere for det afsnit af Foundation, hvor jeg håber, at jeres dag er med til at vide, min er for min. Den er rigtig, rigtig god. Vi har lige fået en besked fra kongen. Det er der altid. Altså, det er sådan en brev med gamer, ikke også? Der står, at kongeriget anerkender din indsats. Nu er jeg glad for. Tak skal du have. Så i sidste afsnit, der kunne jeg ikke finde ud af at bruge markedet. Jeg var sikker på, at det var bugt. Men det viser sig, at det bare var mig, der brugte det forkert. Sjovt nok. Så hvis man lige, jeg kan lige vise jer, hvad problemet var sidst. Sidst der trykker jeg her, og så troede jeg, det var det, vi skulle. Men det er ikke det, vi skulle. Vi skal klikke her, og så skal vi klikke der. Og så virker det. Nu er det, så vi har lavet questen. Alt er fint. Villages lack space for housing. Det ved jeg altså ikke, hvordan vi skal klare. Det ved jeg da overhovedet ikke, hvordan vi skal klare. Unlock to get a trade route. But okay, så næste skridt, en af hvad det skal være, housing, lack space for housing, development zone, se nu der, residential, ny zone der er kommet, nu skal jeg vælge et sted, hvor de må bygge nogle hus, I see very much, de må gerne bygge huse, her, til at starte med, ikke også, her starter med, 5 villages lack space for housing, jeg har lige givet dem space for housing her, men lige med at stoppe. Sådan. Der kan de bygge hus. Nej. De må gerne bygge hus der. Gør det nu. Hallo. Er det så nu, I bygger, eller? Skal jeg give jer nogle flere? Kan du... Hvad er du? Du er allerede noget. Du kan være en builder. Check. Skal jeg bygge husene selv, eller bygge... Fordi... Stonemason hot. Se, jeg kan ikke sætte dem til at bygge et hus selv. Det ser ud som om, de selv skal bygge husene. Jeg kan kun bygge sådan alt det andet. Er der nogen, der er i gang med at bygge noget? Er der nogen, der har tænkt sig at bygge et eller andet? 6 villages! What? Nu går det helt galt! New building unlocked! Okay, er det noget, jeg kan bruge til noget? Er det et hus? Monument? Wooden bridge? Church? Det skal vi i hvert fald ikke af. Hvordan bygger jeg et hus, mand? What? 6 villages lack space for housing. Jeg føler lidt, jeg har givet jer space for housing. Nu stopper det der med. Nu styrer jeg. Okay, så gør de noget? Kan jeg sige til nogen af dem, de skal gøre noget? Transport? 7 villages lack space for housing. Jeg har givet dem space for housing. Se, residential. Det er der, hvor de kan bygge deres hus. Nu får de altså noget residential. Nu giver jeg dem noget residential. Så kan de bare komme ind. Bygge også. De må også gerne bygge der. Men ikke der. Kan de undgå at bygge der? Kunne være fedt. 1 villages lack space for housing. Hvad er de godt? Går de i gang med at bygge noget nu så, eller? Hvorfor var det her ikke godt nok? 2 villages lack space for housing. Jeg har lyst til at se dem bygge et eller andet. Jeg tænker, de bygger et eller andet nu. Vi har fået en ny zone også, der hedder Reforestation. Og det er sådan et sted, hvor de kan gro en ny skov. Det tænker jeg, det er meget fint. Det er meget fint. Vi vil gerne have noget mere skov her, så vi kan få nogle flere træer, vi kan fælde. Så det er nok slet ikke så dumt. 3 villages lack space for housing. Hvad? Jeg er forvirret. Hvordan giver vi dem space for housing? God damn it. Nej, så det ser ud til, at det virker nu. Der er stadig nogen, der mangler plads. Jeg tænker, måden at få mere plads på, det er ved at få nogle flere territorier. Og måden at få nogle flere territorier på, er enten ved at købe dem. Det var den forkerte. That's the wrong one. Vi kan købe dem her, de koster... Den er gratis, den der. De er gratis, dem her. Okay, de kostede penge lige før. De kostede monetas lige før. Det er det, vi skal... Jeg lige nu er i gang med at sende trade route op, fordi vi har unlocket vores første trade route. Den er købt her, og der sælger de tools for 10 guld. Og de køber bær for 2 guld. Der er også nogle andre ting, de sælger. Jeg køber fisk og sådan noget, vil jeg også gerne sælge. Så, og det er det, jeg sidder og roder med lige nu. Se, vi har fået bygget vores første hus. Se bare der. Vores første hus derovre. Det, jeg tror faktisk, det her var først. Det er fint. Se, så det eneste, jeg kan bygge, det er sådan offentlige bygninger. Alt det med at bygge hus og sådan noget, det sørger de selv for. Markedet er i øvrigt her. Ikke særlig godt sted til et marked, jeg har valgt lige nu. Det kan være, vi flytter nok markedet senere. Men lige nu, jeg kan ikke se noget for den der. Så okay, vi kan få den frem der. Så det vi skal nu, allow tool purchase from trading panel. Trade, der, tool. Så går vi ind her, så sætter vi den her til 10. Og så sætter vi buy until inventory reaches der. Det betyder, at den køber, indtil der er 10 på lager. Så køber den ikke flere. Og så har jeg sat den til at sælge bær. Alt hvad vi har over 30 bær, det sælger den nu. Så nu sælger vi bær og køber tools. Så langt så godt. Og nu kan vi så kigge på at købe vores næste område. Jeg ved ikke hvor mange budget. Du er forkert igen. Territory. Vi kan købe. Jeg tænker at det her område er godt. Måske også der, så vi kommer ned til vandet. Så det her er også godt. Der er en masse skov. Vi kører det her. Og så kører vi det her, hvor folk kan bo. Så næste område, det koster så 500. Alright. Cool.
Cool, cool, cool. Så nu har vi udvidet vores område. Det er nice. Det fungerer. Det, jeg kan meget godt lide den. Jeg kan virkelig godt lide foundation og så videre. Vi er slet ikke sådan kommet i gang med det nu. Men jeg har på fornemmelsen, at det her kan blive rigtig, rigtig sjovt. Så vi går ind under det her, så siger vi extraction. Så siger vi alt det her skov her. Det må de gerne fælde. Det må de gerne fælde. Ikke også? Al skoven, den skal dø. Sådan den der. Og så bygger vi en... Vi bygger en forester camp. Det er der, hvor man bygger ny skov. Eller skruer ny skov. Okay, så vi bygger en lumber camp. Tænke... Jeg vil helst ikke ødelægge nogle af træerne. Omvendt så... Jeg ved det ikke. Lumber camp. Tror det er nok med en her. Vi bygger den her ene der. Og så... Jeg ved ikke den her... Kan vi ikke fjerne den her nu? Der er heller ikke nogen... Den fjerner vi nu. Det giver ikke mening, den stadig er der. Fordi der er ikke noget skov herovre lige nu. Vi kunne bygge en forester camp, som så udvider skoven. Det kunne faktisk være meget fint. Det kunne være meget fint. Den bygger vi der. Og så har vi sat noget reforestation. Det har vi sat på der. Det har vi altså sat på der. Så slår vi extraction. Kan vi slå det fra her? Bare lige for sjov skyld. Sådan der. Og så er der også bær herovre. Dem sætter vi også til. Jeg tænker også, vi bygger... Oh. My lord, we need to choose who to help. What? Okay, så er der nogen. Nu kan vi vælge... What? Vi skal vælge mellem, om vi vil sende noget mad til kongen. Eller til præsterne. Eller mit eget folk. Eller beholde det hele til mig selv. Lad os prøve at se... Okay, så det er hvem, vi godt kunne tænke os at være venner med her. Jeg tænker kongen, ikke også? You have a new quest to deliver 30 bær. På 30 dage. Okay, så skal vi nok stoppe med at trade dem væk. Skal vi ikke? Så går vi rundt. Oh god. Trade. Nej, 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 nej. No trade. No trade. Nu skal vi have flere bær. Okay, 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 okay. Jeg ved ikke helt, hvordan vi skal deliver dem der. Åh, oh, nej. Men lad os bygge en gathering hut herover, hvor de her er. Sådan der. Alright, så har vi folk, der ikke laver en dadel. Vi har folk, der ikke laver en dadel. Så vi sætter dem til at være builder. D'er. Builder. D'er. En skal være sådan en, der transporterer stof. D'er. Nu kommer de i gang. De kan godt se at komme i gang. De skal ikke bare stå her og fisse af. Driv husleje. Builder. D'er. Så tror vi laver dig til... En... Forager. D'er. Hvor mange foragers har vi her lige nu? En ud af tre. Skal vi have flere. Forager. D'er. D'er. Forager. There we go. There we go. Alright, så det er i gang her. Og der er stadig folk, der mangler plads, de kan bo på. Så vi laver noget mere boplads. Jeg ved ikke, hvad det røde her betyder. Ingen om, hvad det røde er. De må bo helt ned til vandet. Ved du hvad? Byg helt ned til vandet. Det er fint. Det er fint med mig. Det bliver nogle dyre hus, de får dernede i vandet. Building complete. Forester camp. Det må være den her, ikke også? Den her. Hvor mange har vi assignet her? 2 ud af 3. Kan vi ikke assign en? Okay, så assigner den bare en der. Okay, det er meget smart. Så det samme kan vi gøre her. Der er 3 ud af 3 assignet. Der assigner vi en. Alright, så lige nu ser det ud som, vi ikke har nogen, der bare står og fisser husleje af. Hvilket er meget fint. De skal ikke bare stå og fisse husleje her ved det her, hvor Komkin bor og arbejder. Det vi skal finde ud af nu til gengæld er, hvordan vi deliver den her. Skal vi bare klikke her? Click to deliver. Vi har gjort det. Okay, det var meget nemt. Så kan vi godt sætte den til at trade igen. Så kan vi godt sætte den... Det er ved at klikke forkert. Det er ikke det, vi skal klikke. Så trader vi vores bær igen. Alt over 30. Der. Sell above. Så alt over 30, det kan vi trade væk nu. Nice! Så lige nu har vi ikke rigtig nogen quest andet, end vi skal raise vores villager to commoner. Og det ved jeg ikke, om vi har gjort, eller om det er det, vi er i gang med nu. Men det er muligvis det, vi er i gang med nu. Kan vi ikke også bygge op af her? Residential? Nej. Der. Jeg tror ikke, det bliver super fedt at bo heroppe, mand. Det tror jeg. Det tror jeg, det kommer de til at blive glade for. Det kommer de til at blive glade for. Jeg tror stadigvæk, at vores marked skal flyttes på en eller anden måde. Jeg tror, vi flytter... Er det her et fint sted at have et marked, måske? For lige nu, jeg har bare bygget det sådan for at teste det der. Det kunne godt være, at hernede var federe. Det ser ud som om, der alligevel ikke kan være nogen huse her, nemlig. Fordi de her, ja, det har været zone hele tiden. Der er ikke nogen, der har bygget noget derinde. Så... Det gør vi. Vi flytter marked dernede. Marked, let's go. Så vi sender lige på pause. Edit. Ja, ved du hvad, vi river det helt ned. Vi river det helt ned. Og bygger vi nyt. Ikke der. Det er marketplace. Food stall.
Alright, spørgsmålet er, om vi skal have mere end en foodstall. Det skal vi nok på sigt, formentlig. Så market, jeg tror, de skal vende den her vej. Der, så tager vi et blåt, blå telt. Er det, det er måske den green tent? Der er jo et af dem, der snappede. Oh god, jeg ved ikke, hvad det var for et af dem, der snappede jo. Okay, vi har heller ikke penge til det. Det kan vi gøre senere måske så. I don't even know. Food stall sign, det skal vi helt sikkert have. Sætter vi sådan der. Food stall der, og så sætter vi nogle barrels. Nogle tønder, fordi hvorfor ikke? Hegn, det ved jeg ikke, om vi skal bruge. Det bygger vi i hvert fald der. Det bygger vi der, fordi så kan vi sætte en food stall mere ved siden af. Tænker jeg, lige, okay, hygge I bare. Hvorfor står I der fædren af? Hvorfor står I bare her fædren? Happiness, du er 18 år gammel, og hun arbejder bare på livet. 18 år gammel. Giver den. Nu skal bare give en gas. Der er altså ikke noget, der hedder skole og uddannelse her. De skal bare arbejde. Alright. Se nu der. Der er allerede nogen, der går i gang med byggehop. De kan godt se, det der, det bliver the place. The place to be. Kan vi sætte den her til på en eller anden måde? Waiting for builder. Hvor mange builders har vi? Kan vi se det et eller andet sted? 12 villagers lack. Oh, de mangler kød. Okay, kan jeg ind og se, hvad mine medarbejdere gør? Medarbejdere. Mine borgere. Mine indsatte gør. Immigration in 5 days. Kan vi virkelig ikke det et eller andet sted? Der må der være sådan en oversigt over, hvad de forskellige arbejder med lige nu. Så jeg kan se, hvor mange jeg har. Jeg vil vide, hvor mange billeder jeg har, for eksempel. Det kan jeg måske ikke. Ah, det må være mig, der ikke kan finde det. Der er også noget. Der er også alt muligt hernede. Village list, der er alt muligt hernede også. Okay, så vi har en builder. To builder. Sigismund er unemployed. Builder. Sådan. Og så har vi mange arbejder her med at lave planker. Der arbejder to. Jeg ved ikke, om det er nødvendigt med to. Hvor mange planker har vi? Vi har 57. Jeg tror ikke, det er nødvendigt med to. Vi fyrer den ene. Det bliver kun Emilie, der kommer til at arbejde med planker her. Og så siger vi... Det er village list. Nu er Wilhelmine unemployed. Du kommer til at være... Hvor mange sten har vi? Det er så også fint ud. Vi skal jo bruge nogle af de her over snart. Du bliver... Builder. There we go. Ej, så indtil videre, vi har 16 mennesker. De er allerede ved at bygge hus nu. Det bliver meget pænt. Det bliver en meget fin lille... hvad hedder det? Landsby, by, land, verden det her. Jeg kan godt lide det. Det er hyggeligt. Det ser rigtig godt ud. Jeg kan meget godt lide... At man ikke selv sådan skal bygge husene, men at man ligesom faciliterer, at der kan være en by her, og så vokser byen op omkring det, man bygger. Det synes jeg er ret cool. Så herinde, vi burde nok... Ved du hvad, jeg har en idé om, at det her er en dårlig idé med den her. Jeg tror, det er en bedre idé med en forester mere hernede i stedet for. Kan vi ikke gøre det? Så vi siger public buildings, forester camp. Det koster 50 guld. Vi har minus 114 guld. Oh god. Oh no! Okay, så skal vi tjene nogle penge først, eller? Oh no! Er det selv, det er på markedet, hvis vi tjener dem primært? Oh nej! Alright, tilbage igen, og vi har plus på kontoen nu. Så lige nu har vi fået plantet noget skov herover. Jeg har lige gjort sådan, så de også kan plante skov herover igen. Men jeg ikke ser på, at han gør det. Jeg kan ikke helt beslutte mig for... Det synes man kun gør det her stadigvæk. Vi har fået bygget denne herovre. Der er kommet nogle flere folk. Der er plus på kontoen. Vi har fået bygget markedet op. Så det er der, vi får. Det er der, vi tjener vores penge. Og jeg er ved at bygge en food stall mere. Ingen idé om hvorfor det... start construction. Det er derfor. Jeg har glemt at trykke på den. Tror jeg. Ja, okay. Så jeg har glemt at trykke på den. Så det hele kører lige nu. Det hele kører ganske fint. Vi mangler raise your village status to commoner. Og det tror jeg har noget at gøre med, at lige nu så er det sådan nogle bønder. Alle dem her, og vi skal have sådan nogle, hvad kalder man, for det højere borgerskab. Og jeg tænker, at det kommer stille og roligt, ved at vi måske bygger nogle flere ting. For eksempel, den næste ting, vi kan bygge, som jeg kigger på, er en kirke. En kirke, den kaster 20 sten, 10 brædder, og så 5 tools. Oh god, skal jeg selv bygge kirken? Vi skal selv bygge kirken, mate. Alright, ingen problem, det kan vi bygge her. Vi bygger bare her. Hvad her? Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at den lå heroppe egentlig. Tror jeg, vi kan det her? Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at den lå sådan op på bakken. Faktisk her ville være rigtig fedt, men der bor allerede nogen nu. Vi kan ikke rigtig smide dem væk, bare fordi Gud skal bo der. Og Gud, jeg godt tænke mig, at vi kunne...
Jamen, vi kan ikke bygge det her. Vi skal inden for vores eget område. Lad os lige prøve at se, hvad kan vi købe et nyt område? Nej, det koster 500 penge. Det kommer vi overhovedet ikke til at kunne få i lang tid. Så vi er nødt til, okay, vi er nødt til at bygge den her ned. Ah, det er ikke problem. Det er endelig problem. Vi bygger kirken, så vi kan der. Rustic Church. Vi starter med korn. Hvorfor ikke her? Sådan en havkirke ud til vandet. Det bliver skønt. Wooden Extension 1. Hvor, okay, hvor er tårnene hen? Sådan, vi skal have et tårn. Jeg lover dig for, at vi skal have et tårn. Der. Small Tower B. Et tårn skal væk. Vi skal have et tårn. Der er ikke så meget, vi kan have, faktisk. Wooden Extension. Hvor har man dem her? Den heroppe, måske? Lad os dør A. Er det en dår? Det er ikke en dår, det der. Er det en dår, det her? Det ved man jo ikke en dår. Nu stopper det. De kan være D'er. Kan den være... Den kan være D'er. Kommer man ind D'er? Er det ikke underligt? Hvad kan... Okay, det var lidt underligt. Vi sætter den her D'er. Så lad os lige prøve at se, hvad kan man have døre her? Hvad snapper du til? Du snapper... D'er til? Det er et underligt sted at snap. Det er et underligt sted at snap. D'er. Det er meget fint det der. Okay, hvad har vi mere? Wooden Extension B. Ja. Ja, jeg kan lide det. Kan det være D'er? Det kan godt være D'er. Jeg kan lide det. Wooden Extension B. Det er vores kirke. Vores lille fin kirke. Og så har vi Wooden Extension A. Jeg ved ikke helt, om det skal være der. B'eren. Ser kirker sådan ud? Lad os lige prøve at se. Hvad koster den her? Den koster 60 sten, 55, den er 37 af dem der. Dem kommer... Okay, så der kommer til at gå noget tid, inden vi kan det her. Ja, men vi kan sætte... lige nu kører vi hver gang, vi har under 10 af de her. Så vi kunne gå op i... Trade. Trading resource, og sætte den til at købe... Så vi har 20 af dem. Det er nok meget fint. Det er nok meget fint. Nej, og se, så går de så smart i gang. Jeg elsker det. Det er så skønt. Okay, det ser ikke rigtigt ud som om, at ham, der skruer den her skov herover, han også har tænkt sig at gro den her skov herover. Eller også så fælder de træerne hurtigere, end jeg kan tælle til noget. Det er selvfølgelig også en mulighed. Det kan også være, at hver gang han planter et træ herover, så fælder de det bare lige med det samme. Fordi lige om snart, så løber vi tør for wood herover. Jeg tror, vi har penge til det, ikke? Vi har 61 penge. Så vi kan sætte en forester camp. Er det sådan en? Ja. Skal vi ikke sætte en herover? Bare for at se, om det så virker. Om han gror træer herovre. Det gør vi. Han har gjort det nu i hvert fald. Vi har gjort det nu. Vi har også stadig en del på lager. Det eneste vi ikke rigtig har på lager, det er sten. Så det er der alene er sat til at bygge kirken. Sådan. Two new villages joining your village. Og så går vi herned. Så der går lidt tid inden de rent faktisk dukker op hernede. Men lige så snart de gør, så kan vi sætte dem til et eller andet. For eksempel, jeg tror ikke vi kan sætte dem til at plukke flere bær. Det er også fint nok. Det behøver de måske heller ikke lige nu. Det behøver de måske heller ikke nu. Hvordan ser det ud her? Extraction. Må de godt extracte den her skov måske? Hvordan? Nu sætter vi den her skov til både at måtte extractes. Oh. My lord, we need to choose who to help. Skal vi ikke hjælpe bønderne den der? Eller ikke bønderne. Præsterne. Vi hjælper præsterne den der gang. Hvornår har det ikke kunne betale sig at hjælpe præst? Sådan. De skal bare have 30 bær. Ved du hvad? Det får de bare. Hvordan? Can't deliver. Need resources in warehouses. Det har der. Men det jeg tænker bare, vi sætter dem til at måtte fælde den her skov, og samtidig gro den igen. Og så kan vi ligesom holde øje med, om det virker, om man kan have sådan et område, der både bliver groet og sået samtidig. You're 30 days. Hvorfor er det ikke i mit warehouse? Der er der dem der, berries. Mange berries. 51 står det der. Er det fordi, de er herovre alle sammen? Næ. Er de alle mine bær herovre? Hvordan kan jeg se det? I don't even know. Men lad os lige sætte et hold på at sælge bærene så lige nu. Mens vi godt kunne tænke os at hjælpe præsterne her. Fordi præsterne de skal have bær. Og jeg skal jo øvrigt have fisk. Jeg skal have noget kød. Og man kan prøve at se her, mine mænd. Okay, de er faktisk glade nu. Og jeg ved ikke hvorfor de er glade nu. De var super kede af det før. Fordi jeg ikke har noget kød til dem. Jeg tænkte at en af måderne at få kød til dem kunne være. Og sige at vi godt må købe noget fisk måske. Vi kunne sige... Buy until inventory. Nu kører vi også lidt fisk. Vi flotter os. Vi kører lidt fisk også. Jeg kan godt nok ikke rigtig noget sted, det kan være. Hvad hvis der skulle bygge et warehouse mere?
Se bare, min kirke bliver bygget lige så fint og stille og roligt. Alright, så ja, så det kører fremad lige nu. Vi har ikke rigtig noget mere træ, der bliver fældet. Jeg ved ikke, om de så bare går i gang med at fælde derovre. Det finder vi lidt ud af. Hvis vi løber tør for træ om lidt, så er det det, ikke også? Så er det det, der er problemet. Og vi er tilbage igen, og kirken er så småt ved at være færdig. Den er ikke helt færdig nu. Jeg har fundet ud af, at det er enten eller. Du kan ikke have to zoner oven i hinanden, så du kan ikke både have en zone, hvor de må fælde og plante træer. Så det er enten eller. Så lige nu har jeg bygget, vi har bygget den her højre, og det her lige nu, det er, hvor vi kan gro nye træer. Så i mellemtiden, der kan vi så lukke den herover, undersign Julian for den her. Og så kunne jeg godt tænke mig at bygge en lumber camp herover. Fordi der er ikke, fordi så lige nu fælder vi alle træerne herovre. Men en lumber camp koster penge, og vi har minus 409. Vi har minus 409, så vi har lavet questen for præsterne. Men vi har ikke nogen penge. Så lige nu har jeg sat den til at sælge alt hvad vi kan. Vi skal sælge løs lige nu. Det er vores plan. Det kan også være at vi skal stoppe med at købe de der dumme fisk. Det kan være det fisken der gør det. Det kan være det fisken der gør det, mand. Stop. No trade fishies. Så lige nu sælger vi. Vi køber. Vi sælger. God damn it. Lige nu sælger vi bær. Og vi sælger planker. Og det er det, vi kan tjene penge på lige nu. God damn it. Kirken er næsten færdig til gengæld. Kirken er færdig. Nice. Building church. Tænk. Se bare det. De kommer til. Nu kan de bede til alle mulige guder. Ja, der er ikke nogen begrænsning. Fordi alle de guder, de kunne tænke sig, dem kan de bede til nu. Det bliver de glade for. Wow. Okay, så all is good here. Building complete. The splendor field unlocked. The new tier of unlockables. Hvad skal det sige? Road sign. Så der er dem her, som vi ikke kan bygge nu. Hvedefarm, bageri og vindmøl og sådan noget. Fordi vi mangler sådan den rigtige. Vi mangler et eller andet. Desirability low. Vi mangler nogle federe mennesker i vores lille by her. Desirability. Hvorfor er desirability low? Hvordan kan jeg påvirke det? Den er average her. Det er sikkert fordi de ikke vil bo sådan i nærheden af der hvor folk arbejder måske. Average. Den ligger lige ved kirken den her. Hvordan kan den være low? Den ligger ud til vandet den her. Hvordan kan den være low? I don't even get it, man. Raise your village status to commoner. Og det er det vi prøver på lige nu. Uden at have nogen idé om hvordan vi gør det. Så er det vi prøver på lige nu. Så ja, vi skal tjene flere penge. Det er det der er problemet nu. Vi tjener ikke nok penge. Og vi tjener ikke nok penge. Det er det der er vores issue lige nu. Jeg ved ikke, hvordan vi kan gøre det bedre, men lad os få nogle flere carpenters. Bare fordi, at lige nu, der tjener vi penge på at sælge brædder. Vi tjener penge på at sælge bær. That's it. That is it, mate. Kan vi sælge... Jeg har ikke sat den sælge bær her. God damn it. Så det er der, vi tjener vores penge primært. Vi tjener penge primært på at sælge til vores egne borgere. Ah. Okay. Så nu kommer den til at... Nu bliver den god lige om lidt, den her. Har vi nogen, der arbejder her? Der. Nu er vi to, der arbejder. Alright. Så nu kommer vi til at... Oh god. Minus 529. Oh god. Kom nu. Køb min bær, mand. Hvad skal der ske? Wow. Alright. Så det er det, lige nu prøver at se, om vi kan tjene nogle penge. Køb min bær. Oh no. Ja. Yeah! New status. Commoner. New building unlocked. New zone. Farms. Alt muligt. Det har vi gået. To gratis territorier, vi har fået. Okay, lad os starte med at få dem. Jeg tænker, at det her kunne være fedt. Det her ligner et skraldområde. Det her ligner godt, ikke? Det der måske. I don't know. Jeg ved det virkelig ikke. Det er ikke fordi, vi får så meget mere plads her. Men den har vi købt nu. Den har vi købt nu, og så tror jeg, at det her sted er godt, ikke? Om ikke andet, så får vi sygt meget skov i hvert fald. Og se, der er flere bær, vi kan få herover. Bærene, det er der, vi laver pengene. Så lad os få os en gathering hut. Her. Yes, sådan, mander. Der, og så går vi der, extraction. Extract away, my mains. Sådan, extract away. Så hvad har vi her? Jeg skulle kigge på, vi kan få et eller andet nyt herovre. Enten er det stik, det ligner noget kort her, ikke også? Alright, men vi har fået noget nyt. Og det er... vi har fået alt muligt nyt. En forfarm. Hvedefarm. Den koster 100. Okay, men nu tjener vi rent faktisk penge. Så ja, vi skal nok få pengene. Er der noget af det her, der er stedet? Nu, den er stedet lidt. Den er ikke stedet. Den er heller ikke stedet. Kan vi se nogle af de her lidt pænere borgere, der er et eller andet sted? For de arbejder vel ikke med alt det her, de andre arbejder med, gør de? Jeg ved ikke det. Okay, men lige nu tjener vi penge. Så tænker tanken er, at vi skal tjene flere penge. Og så næste afsnit går vi i gang med at bygge hvedefarm, vindmølle, bageri, forfarm.
en syerske og en skrædder. Så der kommer til at ske ting og sager nu. Der kommer til at ske ting og sager nu, skulle jeg lige hilse og sige for prins Knud. Hvis du godt kunne lide det afsnit af Foundation og glæder dig til næste afsnit, så kan vi se super nemt. Jeg trykker på like-knappen nedenunder og smid en kommentar og fortæl mig, hvad du synes. Tak fordi du så med. Jeg håber, I meget vil ses i næste video.